Da Danmark være frit, skal vi være topskatten kvit! Det er Skattevagtens efterdag her foran Christiansborg. Staten skal være så stærk, den kan hjælpe de svageste. Men så svag, at den ikke knækker de stærkeste. Skattelimbo, i skat. Limbo skattedannelsen. Sig mig først til deltager. Der er det lige præcis. Ubehagelig limbo-dans. Og den sidste deltager i skattelimbo-dansen. Åh, oh, nej! Skandale!